Velkommen til vores nye kanal. Det er os. Brian og Brian. Og jeg er Brian. Hun er Brian, Lissen Brian. Hej Maria. Se. Det er Brian O'Connor. Brian, vi laver lige en video til geografi, ikke? Geografi, det er rigtig dejligt, og nordlys og skyer, det er dejligt. Luk døren! Luk døren! Jo, og skyer, det er simpelthen for hvad fuck sker der, mand? Jeg har lavet et oplæg på 12 sider om det. For skyer. Okay, døren er lukket. Ja. Så Så vi kan ikke. Nå. Okay, tak forfra. Ja. Velkommen til vores nye Brian kanal. og Brian. Brian og Briolis. Brian O'Connor derinde. Ja. Kameramanden er Brian Jette Brian. Brian med hætten. Okay. Og vi, det er fordi, vi lavede et nyt hit, som hedder Orden Slasker Start. Ja, og her kommer der lige et lille stykke af den. Ja. Altså, den er ikke færdig nu, men vi ja. Okay. Ja. Og vi starter lidt med at skubbe til hinanden, for det er sådan, man starter. Og det mener man så grine inden. Okay. Så synger du. Pikker den slasker fra side til side. Det er ikke sådan, rytmen er. Pikken slasker fra side til side. Pikker den slasker fra side til side. Kom ud derfra. Hun er mega kilden, altså prøv lige at kilde hende. Jeg synes, vi skal lave sådan en vlog, når du er så mærkelig, det er sjovt. Nu er jeg så mærkelig. Ja, du er altid mærkelig. Hvorfor er jeg Vi er mærkelig? begge to skide mærkelige i de her vlogs. Nå, men det er fordi, du er sådan... Det er fordi, rytmen er der jo ikke. Rytmen, den er der ikke. Jeg kan ikke mærke det. Jeg kan simpelthen ikke mærke det. Du kommer ikke ud Du lavede om på sang. Du kommer ikke ud over Du bænken. lavede om Du på kommer ikke sang. ud over Det bænken. er fuck laver. Du kommer ikke ud over bænken. Okay, det er bare ikke acceptabelt, det der. Nej, men det synes jeg ikke. Kom, sæt dig. Kom. Vil du stige? Kom. Jeg sidder. Kom, Peter. Kom. Beat. Ind med fødderne. Ind med dem. Nej. Ind i varmen. Kom så. Så må du starte. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Ej. Rønner en jakke. Okay, kom så. Waller. Du sutter ikke min titter hver dag. Sut på den. Nej, ikke den. Nej. Ej, du skal jo ikke lave et cover af Maja, eller hvad han hedder. Maja Man. Ej, lad være med at pippe mit hår. Jo, så blev hun sur. Ej, lad være. Lad være, så blev hun også sur. Lad være. Lad være. Lad være. Vi får bruge en dag. Han er rigtig irriterende lige nu. Så kom så Altså, han er bare noget om på vores sang. Helt seriøst. Altså, jeg har brugt okay. al min tid på den fucking lorte sang, ikke? Sut mig om dadler, du sutter mine dadler. Og han siger, jeg er mærkelig. Så kommer den melodi fra. Nej, fordi det er ikke noget, jeg vil sådan vise over for dig, fordi jeg føler ikke, du er værdig nok til at høre min sang. Okay. Borgios rev. Han har et skrev, og du må se det. Jo, for mange penge. Nej, vi synger den der Melodi Grand Prix sang. Den der... Come on, boys. Nej. In this crazy game. Au! Au! Så, der var ikke noget, der gjorde ondt på hende. Hun griner bare. Jeg kan godt være, hvis der kommer tårer, hun græder, og der er blod og sådan, det er bare for sjov. Hun griner. Og her der ligger sådan på, det er ikke for at dække over, at hun græder. Det er det ikke. Det er ikke derfor. Jeg er bare godt lige at ligge oven på hende. Altså. Det gør jeg hver dag. Altså, hun står aldrig op. Jeg ligger på hende hele tiden. Onkel Tælle. Nej. Fuck nu af med det siger der du onkel ikke hele Tælle. Så, er du klar igen? Au! Hvad fuck laver du? Onkel Tælle. Uncle Mo. Den gyldne måge. Så. Ej, okay. Ej, nu bliver hun irriteret. Der døde den sådan lidt. Ej, okay. Så vi laver en ny video. Vi har fået det. Fuck, den er lang, den her. Men ved du hvad, det er Luk den! det er meget kort video, det her, det ved jeg godt. Så vi siger hej hej.